Hej, mit navn er Michael, og jeg skal tale til Praise Tonight. Jeg er 23 år gammel, og jeg har en kæreste, som hedder Helene, og så studerer jeg til daglig på MF. Talen skal handle om temaet vand. Og for alle jer, der tænker, hvad er det nu lige vand det er for noget, så kan jeg fortælle jer, at det er det, man drikker, hvis det er sådan, at man er løbet tør for sodavand. Eller det, man bruger til at vaske sig, hvis det er sådan, at man bruger det at gå i bad. Gud han siger også, at han vil give os sit vand. Men hvordan er det lige, at jeg får fat i det? Altså, jeg kommer ikke tættere på Gud ved at drikke vand fra hanen. Nej. Eller så kommer jeg nok heller ikke tættere på ham ved at vaske mig i det. Nej. Så der var andre midler til, kan man sige. Hvis du tænker, jeg må have mine lange fingre i det vand, som Jesus han giver, så kom til Praise Tonight lørdag den 15. november i Grindsted. Og så skal vi se, om vi kan få gjort et eller andet ved det der levende vand.